Og du løber med det skær. Du løber med den. I dag skal vi altså. Mit navn er Rasmus Søndergaard. Elmgren Søndergaard. Dokser lige mig selv. Jeg hedder stadigvæk Rasmus Elmgren Søndergaard. Datoen er og 2025, fredag den 9. maj. 24. juli og 2026. Jeg er 24 år. Jeg er nu 26 år. Jeg tror måske, jeg vil sige, at jeg var sådan lidt laver sådan videoer og gøjl-agtig. Eller sådan, ja, laver alt muligt mærkeligt, tror jeg faktisk, jeg vil sige. Creator. Eller hvis det er nogen, man bare skal få til at fatte det, så vil jeg nok kalde mig influencer. Lige nu har jeg 80.000 følgere på Instagram. Jeg har 146.000 følgere på Instagram. Det er nok Aisha Speed. Eller Kasper Christensen. Det er vel måske Kronprinsen, tror jeg. Rigtig, rigtig glad. Forhåbentlig. Har det rigtig, rigtig godt. Forhåbentlig ikke 1 mil i gæld mere. Så tror jeg, at vi laver nogle langt vildere videoer, end vi gør lige nu. Jeg føler faktisk, at jeg har virkelig spot on. Altså, det er faktisk sygt, det der, synes jeg, at sidde og se. Altså, jeg er virkelig, virkelig glad for tiden. Jeg er virkelig en god periode. Og jeg føler, at videoerne er blevet vildere for sidste år. Og bedre. Så det er godt ramt, vil jeg sige. Fuck, mand. I 2027 er jeg forhåbentlig endnu gladere. På en eller anden måde, så tror jeg om et år, at YouTube har ændret sig virkelig meget på en eller anden måde. Jeg tror, at hver uge, så kommer der en fuldstændig vanvittig video ud. Det er min drøm om et år. Altså, der er ikke nogen video, hvor man tænker, nå okay, det er noget, de bare lige har lavet. Altså, hver uge er en absolut banger. Og jeg tror, at hele niveauet for dansk YouTube er blevet langt større og bedre. Altså, egentlig så synes jeg ikke, der er så stor forskel. Altså, når jeg er offline, så underholder jeg også. Og altså, prøver hele tiden at få min kæreste til at grine, og mine forældre til at grine, og mine venner. Så på den måde synes jeg, at der er mange ting, der er ens. Men jeg tror måske, at offline er jeg også god til at slappe af og ikke snakke hele tiden, som man er vant til at se, man gør. Jeg vil sige, at jeg er meget på samme måde. Altså, jeg er enig med den gamle Sønder. Det er jeg sgu. Jeg tror, altså den største forskel nu på online og offline Søndergaard, det er måske, at offline er jeg... man skal også passe på med ikke at lyde sådan arrogant nu, men jeg tror, offline er jeg lidt klogere, end jeg virker online. Håber jeg i hvert fald for guds skyld. Det tror jeg er den største forskel lige nu, at sådan, man er blevet klogere med årene. Både i det, man laver, men også bare fordi man er blevet ældre. Og sådan, det lyder lidt corny, men sådan, man er blevet mere vis på livet, det skal mening. Så det tror jeg er den største forskel nu, men godt, altså, jeg er også enig i det gamle svar. YouTube fylder en hel del for mig lige nu. Og det er også noget, jeg tænker meget over, fordelingen af, hvor jeg skal ligesom lægge min tid. Jeg føler, at da jeg startede med at lave YouTube, der synes jeg også, det var sjovt, men det er som om, jeg har fået en helt anden passion for det nu. Hvor jeg altid sådan har været meget en streamer, så kan jeg godt mærke, at folk ser måske mere som YouTuber nu. Men det synes jeg måske også er sådan lidt ærgerligt. Og det er også derfor, jeg kæmper meget med, at jeg gerne vil begynde at lave nogle rigtig, rigtig fede streams i år. For ligesom at vende titlen tilbage til en streamer. Det skete sgu. Sygt at kigge tilbage på, faktisk. Jeg tror faktisk, altså på en eller anden måde, så har jeg slet ikke rykket mig på det der svar. Altså sådan, jeg tror, jeg er fuldstændig stadig enig i, at der er rigtig mange, der ser mig mere som en YouTuber end en streamer. Men jeg vil altid have en passion for streaming. Men jeg føler, at der er så meget mere at kunne lave på YouTube frem for streaming. På en eller anden måde er man lidt sådan limited på streaming. Ja, det synes jeg. Altså, det er jo sjældent, man siger det. Men det synes jeg da til en vis grad. Ja, koldt nok svar. Jeg kan godt se, at det var storhedsperioden, der lige blev ramt der. Altså, jeg tror, det vil være haha jantelov-stemning at sige, at man ikke er succesfuld. Altså, sådan, det vil, synes jeg, vil være lidt corny at sige. Altså, jeg er stadig bevidst om, at det er ikke fordi, det er jantelov nu, at der er så meget mere at opnå. Så på den måde, så føler jeg, at man kun har ramt sådan, altså 10% af den succes, man ligesom kan få. Så på den måde, ja, er man succesfuld, ja, men jeg sidder ikke tilbage og kigger nu, okay, jeg har opnået det, jeg vil, nu kan jeg bare slappe af. Altså, der er jeg slet ikke endnu. At jeg får gennemført de
projekter, jeg sætter mig for, egentlig. Som jeg ser det, så er jeg ikke succesfuld, når jeg har en idé om noget, jeg gerne vil lave, men vi ender med ikke at lave det. Så det er som om, at jeg taber. Hvor at jeg føler, at jeg er succesfuld, hvis det er, at jeg har en plan, og den lykkes. Altså, jeg tror, at det den gamle Søndergaard, han har tænkt på der, det er nok Sønderthon, som kom et par måneder senere, så vi jo begyndte at planlægge der. Og det må man jo sige, at det fik vi sgu gjort på fuld skrue. Så det er jeg jo stolt af, når jeg kigger tilbage på, at vi ikke ligesom gav op på den, altså når der er så meget planlægning i det. Jeg bliver da genkendt her og der, vil jeg sige. Eller altså sådan rimelig meget, det kommer an på, hvor man er henne. Jeg bliver helt klart genkendt mere end sidste år. Men jeg ved ikke, hvor meget mere, men ja, det er mere. Nej, det vil jeg egentlig ikke. Altså, jeg synes, der er mange, der siger det der med, at jeg savner dengang, jeg kunne gå ind i Netto eller bla bla bla. Men jeg synes egentlig, at folk er søde, og jeg har ikke noget imod, at folk kommer op. I nogle sammenhænge, der vil det helt klart være federe at være anonym, og det er sådan sagt med al kærlighed. Men jeg tror, når man er sammen med mange af sine venner, eller sin familie nogle steder, der vil man nogle gange ønske, at man var anonym, så man kunne fokusere på ligesom at hygge sig sammen med dem. Det er også en del af gamet, og det tror jeg er en af dem, der sådan er bedst til ligesom at acceptere. Nu har jeg haft rigtig mange snakket med faktisk rigtig mange af de andre creators og YouTubere, og der er rigtig mange, der har det svært ved det. Men jeg føler, at jeg håndterer det godt. Det bliver sjovt at se om et år det her, men det største rygte om mig lige nu, det er, at jeg laver psykisk vold på min kæreste. Hvilket jeg altså ikke gør. Jeg ved, altså det lyder også fucking klamt det her, men det er som om, at jeg sådan er ultra rig, og det er jeg virkelig ikke. Fordi sådan, jeg føler, at folk hurtigt ser et eller andet med whatever, et eller andet, man har tjent på en video, og så tror de, at det er bare det, man lige tager i lommen og alt muligt. Og sådan, det tror jeg er lidt et forkert rygte. Sofie, hun betyder alt for mig. Jeg tror, hvis jeg ikke havde Sofie, så tror jeg, det ville være rigtig, rigtig, rigtig svært ved at lave alle de ting, jeg gør lige nu. Også bare at have en kæreste, der forstår det. Selvom det kan være lort, og man sådan nogle gange tit kommer til at snakke meget om arbejde, så tror jeg bare, at hvis det var, at man havde en, der ikke vidste noget om det, så ville man føle sig meget alene med det på en eller anden måde. Altså Sofie, hun betyder sgu alt. Altså jeg snakker faktisk med en af mine venner om det i går, at vi sad bare og snakkede om det der med, hvor vigtigt det egentlig er at have den der base, når man laver alt muligt. Du har faktisk noget, der er lidt normalt og lidt sådan et hjem på en eller anden måde. Så jeg tror faktisk ikke, at jeg havde lavet i hvert fald lige så meget, eller opnået lige så meget, hvis det ikke var for Sofie. Det ved jeg sgu ikke, vi har kun været oppe. Ej, slap af. Dagen inden, vi skal have en studiedag, og vi skal filme Brohave, som er en kæmpe legende for mig. Der får jeg madforgiftning. Altså vi snakker skider over det hele, kaster op det hele, og jeg har det elendigt. Altså virkelig, det var et virkelig, virkelig lavpunkt, altså fysisk. Og så den stress om, at vi skal filme i morgen, altså det var altså en sindssyg stressfaktor, mentalt også. Så det har nok faktisk været altså det laveste punkt, jeg har været, hvor jeg var klar til at quit alt, for at være ærlig. Hvor er det egentlig et lortesvar? Altså, hvordan kan det lavpunktet i mit år være, at jeg har fået madforgiftning? Det er jo kun fysisk. Der er jo intet. Altså, jeg tror, at lavpunktet det her år har helt klart været, at efter Sønderthon blev jeg lidt fucked mentalt, vil jeg gerne gå hen og sige. Så der gik en måned, hvor jeg havde sygt svært ved sådan at finde ud af, hvordan jeg kom tilbage til hverdagen. Og det var virkelig presset, og det knækkede mig fuldstændig. Så ja, det at kigge tilbage på, altså jeg har haft et godt år sidste år, så hvis det laveste punkt har været madforgiftning. Lige for tiden, der arbejder jeg meget på noget, der hedder et subathon til min Twitch-kanal, hvor man livestreamer 24/7. Så arbejder vi også på selvfølgelig en masse spændende YouTube-videoer, hvordan man kan blive ved med at udvikle det. Men jeg tror, at den største ting, det er 100% mit subathon lige nu, som ligger bag hjernen på mig. Sygt. Det gik jo godt, det kan man vel godt sige. Det gik jo fantastisk, og det er 100% noget, jeg kommer til at huske resten af livet, tror jeg. Jeg vil sige det sådan, at jeg kan ikke lige fortælle, hvad jeg arbejder på for tiden. Men jeg arbejder selvfølgelig på en masse fede YouTube-videoer, og så arbejder jeg på at blive en bedre søn, altså bruge tid sammen med min familie, bruge tid sammen med mine venner. Det er noget, jeg lidt har negligeret meget, at jeg har brugt for meget tid på at streame eller lave YouTube, og så har jeg ikke set mine venner så meget. Så det arbejder jeg på lige for tiden. Nej, det har jeg ikke. Måske for
jeg kan huske for 3-4 år siden, 4-5 år siden måske, der havde jeg en periode, hvor jeg var sådan, I don't know, det ved jeg ikke, måske skulle jeg bare stoppe og være normal og få et rigtigt arbejde. Men efter det, nej, det tror jeg ikke. Altså, jeg har det 100% på samme måde. Jeg vil faktisk sige, at jeg har det endnu stærkere følelser omkring det nu, fordi at, altså jeg tror, jeg kommer aldrig nogensinde til at få det, vi kan kategorisere som et normalt arbejde. Men jeg tror jo, at det her, og hvad end jeg kommer til at lave, kommer til at blive et normalt arbejde, fordi det ligesom bliver mere normalt, hvis det giver mening. Da jeg studerede på CBS og fik min bachelor, der var det med tanken om, okay, hvis det ikke fungerer, så har jeg noget at falde tilbage på. Men nu tror jeg oprigtigt, at hvis jeg i morgen ikke lavede YouTube, i morgen ikke streamede, eller hvad end det vil ske, så tror jeg vil ende med at lave noget af det. Hvis jeg skulle give et råd til mig selv for et år siden, og det er jo bare så corny, men det er jo det der med sådan, altså virkelig bare sådan at nyde det-agtigt. Altså sådan, og det er nok også det råd, jeg vil give til mig selv i dag, når jeg laver det her om et år. Fordi det er sådan, man skal virkelig bare huske, at altså, vi er alle sammen unge en gang. Og selvom man laver alt muligt gøjl, skal man sgu huske at nyde sit liv. Ja, det er mit råd. Koldt med noget hopecore maxing i et interview, det synes jeg sgu er fedt. Og sådan, på en eller anden måde vil jeg jo give det samme råd til mit gamle jeg, som gamle jeg gav til mig. Det er det der med sådan, og det er så fucking corny, når man snakker om det her. Og jeg nogle gange snakker om det på stream, ikke? Men det er det der med, der ligger man jo oprigtigt der på sin dødsseng. Og jeg ved at det bliver sådan meget deprimeret nu. Men der er det jo bare sådan, bro, der blev man simpelthen nødt til at kigge tilbage på sit liv og sådan føle, at man hver dag har levet sit fucking liv. Min yndlingsfilm lige nu, det er nok den nye Avatar-film. Jeg ved ikke, om den er helt ny. Jeg tror, den kom ud sidste år. Men det var hjernedødt at se sammen med Sofie biografen. Altså den film, der sådan der har sat sig mest i mig of all time og sådan fucket mig mest op og sådan fået mig til at tænke mest efter filmen, det er sådan totalt kornisk farm. Det er nok Inception. Så jeg tror, jeg går med Inception. Min bedste ven, det må være god gamle Jo. Det må det. Måske næste år. Min bedste ven, det er den gode gamle Jonathan Weilemann. Var han også min bedste ven sidste år? Nej, jeg det er ikke. Jeg er sådan, what the fuck, jeg har været klam. Ja, 100%. Der er 100% et pres. Der er et pres på, at hver mandag kl. 15, der siger ding på folks telefon, fordi der kommer en Sønderborg-video. Og hver dag kl. 15.30, der er der pres på, at der kommer en ding, Sønderborg just went live. Og der er et pres på, at hver gang folk sidder sådan her, hey, der kom Sønderborg. Så 100% der er et pres for at producere, men det er et godt pres. Det er det, der holder mig i gang. Jeg føler 100% der er et pres. Altså, der er et pres på, at man skal blive bedre. Men faktisk så føler jeg ikke, det er noget seerne putter på en. Jeg føler mere, det er en selv, der putter det på mig selv. Og nogle gange er det der ligesom er drivkraften i, at man bliver bedre og bedre. Men nogle gange er det nok også det, der gør, at man stresser rigtig meget. Så jeg håber, at balancen ligesom kan findes på et eller andet tidspunkt. Det er det mest nørdede svar, jeg kommer til at give i dag, det her. Men det er en Minecraft-YouTuber, der hedder Sword 4000. Det er måske sådan lidt recency bias, men Ludwig, som er en streamer og YouTuber, er nok ham, jeg sådan er mest inspireret af lige nu. Tidligere har det sådan lidt været Mr. Beast, men så meget er jeg ikke inde i den ting mere. Så nu er det lidt mere Ludwig i sådan, hvordan man ligesom, altså hvordan man driver alt det, der ligesom er bag kameraet. Det er sådan det, jeg er mest inspireret af, og sådan, hvordan man måske kan blive bedre til at lave segmenter på sin stream, som så bliver til en YouTube-video. Det er han jo ligesom mesteren i. Efter vores 80 timer med Casey, der føler jeg, at Caseys manager, som hedder Mads, Street Mads, som også er Chili's manager, var lidt sådan, hvor fuck laver Chili ikke det her? Så måske, jeg ved ærligt, jeg ved det simpelthen ikke. Altså, for det kunne være sindssygt. Skete det? Nej, det skete jo ikke for helvede. Det gjorde det ikke. Det er faktisk sygt, at der er gået et år, og sådan, jeg skal jo til at give det helt samme svar, det der med, måske sker det. Altså, jeg tror, vi bliver nødt til at indse, at sådan, højst sandsynligt kommer nogensinde til at ske. Nej. Kan Kian ligesom blæse os med det? Ja. Yeah. Min drøm er, at man kunne have et sæt, du ved, ligesom Dagens Mand, altså hvor der er, du ved, altså alt, fucking mange kameravinkler, og jeg ved ikke hvad. Altså det er sådan min største drøm at have mit eget show, der sådan
er stort, hvis det giver mening. Så 100% det her med, og det lyder så sygt, men at sove på stream, det er virkelig noget, jeg skal master sådan i år. At kunne tør at sove live. Her på det her tidspunkt er jeg jo i gang med at planlægge Søndagsføden, og det vi snakker allermest om, det er, at jeg har fucking meget angst for, at jeg skal sove på streamen. Og så første dag, der ender jeg bare med at falde i søvn, og så var jeg slet ikke nervøs for det mere, og nu er jeg jo bare sådan, jeg er klar på whatever, hvis jeg skal gøre det igen, eller sove på altså du ved, og det lyder så fucking latterligt sådan, bro, jeg har angst for at sove, men bro, der er altså bare noget ved at sove på et kamera. Og det der med at have sit eget show, altså det er jo lidt sjovt, fordi jeg er jo lidt gået væk fra det der egentlig. Det tror jeg jo ikke rigtig på mere på en eller anden måde, eller sådan, det skal i hvert fald være ordentligt. Det skal ikke bare, jeg synes ikke, det vil give mening bare at lave Dagens Mand, for eksempel. Altså det skal være ens eget. Nu har vi jo lige udgivet en video, der på en eller anden måde prøver, altså den sidste tid, at have sit eget rigtige tv-show. Det er noget, der kunne være sjovt at udforske, men det er ikke fordi, det er noget, jeg drømmer om. Jeg tror, de største kritikpunkter af mit content generelt er, at det er sådan er kopieret, eller det har taget inspiration fra udlandet. Jeg tror faktisk ikke, det største kritikpunkt er, at det er kopieret indhold mere. Skud til alle andre kanaler på dansk YouTube, der begyndte at starte på det. Men jeg tror jo som udgangspunkt, at jeg har taget meget, jeg har nok taget meget skrald fra det her med at tage amerikansk og engelsk YouTube til Danmark. Og nu er der en masse andre, der ligesom er begyndt på det. Og jeg synes, det er helt fair. Jeg er slet ikke ikke af over det overhovedet. Jeg tror, det største kritikpunkt nu, det må vel være det der med, at apropos en video, jeg lige lavede for et par uger siden med sådan noget, tænker alle YouTubere ens. Jeg tror, det er det her med, at fordi man har sådan en produktion, at så det er derfor videoerne er gode, hvis det giver mening. Altså at videoerne kun er gode på grund af, at man ligesom bruger mange penge på dem. Jeg snakker faktisk med nogen der for et par uger siden. Altså både og. Altså på en eller anden måde, så føler jeg alligevel, det er noget andet at lave det og at se det. Jeg tror, jeg føler selv, at jeg er rimelig god til at se content uden at tænke content. Altså selvfølgelig vil jeg godt sige, at nogle gange jeg ser en video, og jeg tænker, det her, hvorfor gjorde man ikke det her? Eller sådan. Men jeg føler, når jeg sætter en video på, så slapper jeg egentlig af. Så jeg føler ikke, jeg drukner i det. Jeg tror, jeg er sådan lidt enig med det gamle svar, men også lidt uenig. Altså på en eller anden måde, så tror jeg, at jeg mere, når jeg ser YouTube nu, tænker jeg mere over, hvorfor fanden har de ikke gjort det her, eller hvorfor gjorde man ikke det her? Altså jeg føler ikke, det er noget, der stresser mig. Altså det er ikke, fordi jeg stresser over, når jeg ser andres videoer, men du ved, det er jo svært at ligesom tage de faglige briller af, når man ser andet content. Jeg tror, at det største, jeg har lært i år, det er det der med, at jeg ligesom ikke kan være inde over alt. Og det kommer selvfølgelig med nogle risici, fordi når man giver en opgave, og man ikke kan være inde over det, så må man jo stole på, at den opgave ligesom bliver forfulgt på en eller anden måde. Og 99% af gangen, der går det jo perfekt, og så har det været totalt worth it. Men den 1%, hvor det måske ikke går godt, det er noget, man ligesom bare må tage, fordi det der er risikoen ved ligesom at give opgaver ud, som man ikke selv kan være inde over. Giver det mening? Så det tror jeg er sådan den vigtigste lektie, jeg har lært, og det har jeg også gjort i alle de år, jeg har været på YouTube, at indse, at jeg kan simpelthen ikke lave alt det her selv. Jeg bliver nødt til at arbejde sammen med nogen. Jeg håber bare, at du er fucking nice. Jeg håber, du er fucking glad. Og jeg håber, at du har det godt, tror jeg. Og jeg håber, at alle dine projekter bliver til virkelighed. Ja, det tror jeg, det vil sige. Nej, bro, det er faktisk fucked up det her. Altså man føler oprigtigt, at man sidder og snakker med sig selv lige nu. Altså det er sygt, det er jo mig, der snakker til mig. Altså det er helt fucked det her. Man kan ikke, jeg ved ikke, om jeg er fucking nice, fucking lorte ting at sige til mig selv om et år. Altså jeg føler faktisk, real talk i sidste ende, så er det der med, der er gået et år, og jeg tror rigtig meget af ens tanker omkring YouTube og streaming og projekter og alt det der, det har jo selvfølgelig ændret sig. Men du ved, sådan kernen i, hvem man er som person, det har jo overhovedet ikke ændret sig. Jeg kan jo se, når jeg ser det interview, at jeg jo stadigvæk er den samme person på en eller anden måde. Så jeg føler, at der blev ramt spot on sidste år. Og så håber jeg jo, at det fortsætter til næste år. Det jeg gerne vil sige til dig, Rasmus Søndergaard, i 2027, det er, at du skal blive ved med at være glad for hverdagen.
Du skal blive ved med at være passioneret omkring alt det, du elsker. Og du skal blive ved med at gøre alt for din kæreste, og din familie, og dine venner. Ja, fuck, mand. Den kommer til at hit hard, tror jeg, om et år. Om et år. Er du gal, mand?